Du står nu ved Assistenskirkegården, og du skal til at høre en historie. Jeg hedder Peter, og jeg er fra fortælleprojektet Mundhug. Historien, du skal høre, den starter ikke her, men den slutter her. Den starter, da jeg for en del år siden, efter en ret lang periode med en ret flyvsk eksistens, havde boet rundt omkring forskellige steder, lidt på gaden, lidt på sofaen hos folk, der ville have mig. Efter noget tid i det liv, der havde jeg fundet mig en lejlighed, som jeg tænkte, at nu skulle jeg være almindelig, nu skulle jeg flytte ind, nu skulle jeg blive et almindeligt menneske, ligesom alle de andre. Men jeg var ikke helt ligesom alle de andre, og det fik jeg lov at mærke ret tydeligt det første halve år, jeg boede der. Jeg kendte ikke nogen, der hvor jeg flyttede ind. Jeg havde ikke nogen venner eller kæreste med fra tidligere liv, fordi det var alt sammen faldet fra. Noget fordi jeg ikke kunne holde det ved lige, noget fordi jeg selv havde fravalgt det, noget fordi det var for meget arbejde og have relationer til andre. Så jeg var alene i den her lejlighed. Det eneste jeg rigtig havde, det var at jeg stod op hver morgen og gik ned og trænede i det lokale styrketræningscenter. Og hver eneste morgen, når jeg var på vej derned, ikke hver eneste, men næsten hver morgen, når jeg var på vej derned, så gik jeg forbi den samme fyr på gaden, som åbenbart var ude og gå en tur på den tid. Og jeg snakkede aldrig med ham, og jeg hilste aldrig rigtigt på ham. Den dag i dag ved jeg ikke, hvad han hedder. Men når vi passerede hinanden, så efter et stykke tid, så begyndte vi lige at nikke og smile. Han var den her lidt sære størrelse, sådan en tynd, lidt hærget udseende Rastafari-fyr med dreadlocks nede omkring røven og en stor, gustent udseende hue på hovedet og en underlig svingende gang, som om han i virkeligheden var sømand og ikke havde opdaget, at han ikke var på et skib længere. Og så havde han et smil, som han krængede ud, når man rendte på ham på gaden. Som om hans ansigt flækkede på midten og bare åbenbarede en portal direkte ind til alt, hvad han kunne rumme af glæde. Over så lidt som, at han mødte en fyr på gaden, som han havde set dagen før. Det var forbløffende at få stukket sådan en gave i hovedet ud fra ingenting. Men han var faktisk bizarrt nok min eneste rigtige relation i det første lange stykke tid, jeg boede i den lejlighed. Det var fedt nok at se ham hver dag, men det kunne ikke rigtig bære noget, så ting begyndte rimelig hurtigt at blive rimelig dårlige. Den første måned var ikke køn, og den anden måned blev rigtig, rigtig skidt, og derfra gik det for alvor nedad. Jeg havde tidligere brugt perioder på psykiatriske afdelinger, og jeg har som sagt også boet rundt omkring, været på gaden i perioder. Og når ting blev sådan svære for mig at rumme, så kom de overvejelser altid frem igen. Skulle jeg i virkeligheden give op? Skulle jeg i virkeligheden møde op på en psykiatrisk afdeling og sige, tag mig væk fra min egen virkelighed? Stop mig fuld af piller og få mig til at holde op med at tænke selv. Måske skulle jeg bare flytte på gaden igen og blive væk fra alting. Og måske skulle jeg slå mig selv ihjel. Det kunne også løse en masse. De tanker flyder nemt ind over, når det bliver meget svært. Jeg ved godt, det ikke er alle, der har det sådan, men det har været omstændighederne for mit liv i al den tid, jeg kan huske. Og i den her periode i den nye lejlighed, der blev det meget svært. Og jeg var meget fristet til at flygte. Og det hele kulminerede efter cirka et halvt år, hvor det blev så slemt, som det overhovedet kunne blive. Min virkelighed ramlede sammen i mit hoved, og jeg magtede ikke at være der. Jeg magtede ikke at eksistere i de rammer, jeg havde sat for mit eget liv. Jeg forlod min lejlighed i vrede, smækkede døren bag mig, som om der sad et gespenst derinde og manifesterede, hvor usselt jeg havde det, som jeg på en eller anden måde kunne demonstrere min vrede over for ved at være tilpas arg. Jeg nærmest for ud på gaden og gik argt rundt, og jeg var ikke helt sammenhængende. Og jeg får vadet byen tynd i adskillige timer, går jeg rundt. Og det bliver værre og værre. Normalt kunne jeg gå noget af vreden af mig, men det blev bare værre. Jeg fik det mere og mere rådent. Folk, jeg gik forbi på gaden, provokerede mig med deres glæde og deres smil. Og kærestepar var
irriterende kærlige, og det var forfærdeligt. Jeg havde mit liv og alt ved det. Og da jeg når ind til Indre Nørrebro, efter at have været rundt i hele byen, så lige pludselig kommer der et brag oppefra, og himlen åbner sig, og der vælter vand ned. Som om en eller anden omnipotent, sadistisk skodgud har kigget ned og set, hvor råden jeg havde det, og tænkt, ham kan vi godt pisse lidt mere af. Det var ikke, alle de andre ting var sværere at gøre, men teknisk set er det jo bare vand. Men det var den sidste fornærmelse, det var den sidste metaforiske dråbe, der fik bægeret til at flyde over. Og jeg blev så ærkehissig. Og i min vrede, så vader jeg ind, og på det tidspunkt er jeg nået her til Assistenskirkegården. Og jeg går hissigt rundt derinde, indtil på en bænk ved siden af den store sti. Jeg ser den her fyr sidde, den her Rastafari, jeg har gået forbi næsten hver dag det sidste halve år. Han sidder i pisøs regnvejr, helt stille på en bænk, og bare kigger. Jeg har aldrig set ham andre steder, end hvor jeg boede. Og nu sad han her i regnvejr, uden nogen logisk grund. Og jeg ser ham, og han ser mig. Og i det vi får øjenkontakt, så kommer det her smil igen. Det her store, glade smil, og han kigger mig i øjnene og siger, my friend, hello. Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle svare. Hvad siger man til det? Det pissede ned. Alting var af helvede til. Han lader ikke til at være det mindste bekymret om, at jeg ser ud som om, han lige er faldet ud fra månen eller noget. Han smiler fortsat til mig, klapper på bænken ved siden af sig. Kom, sit. Igen med det her smil. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har lyst til at knalde ham en, eller råbe af ham, eller tage al min frustration og al min had ud på ham, fordi det virkede på en eller anden måde, som om, at det var det mest logiske. Men det gør jeg jo ikke. Han har jo ikke gjort noget. Han sidder bare og er venlig. Og jeg kan ikke finde ud af at forklare ham, hvorfor jeg har det så dårligt, så jeg sætter mig bare. Og det regner. Og det er koldt. Og jeg tænker over, hvad fanden jeg laver siddende her. Jeg prøver sådan at vende mig om mod ham, for ligesom at tale lidt nu, hvor vi sidder her. Og jeg når lige at få åbnet munden, og han lægger sin hånd på min skulder, smiler og siger, no, just sit. Og jeg havde ikke rigtig noget at sige til det. Jeg sidder sådan lidt uroligt, og jeg kan ikke rigtig samle mig. Hvad skulle jeg lave der? Så han kigger endnu en gang og siger, why are you in such a hurry? Og jeg åbner munden for at svare ham. Nu er det for irriterende det her. Altså, han ved intet om, hvor dårligt jeg har det. Han ved ikke noget som helst om noget. Og jeg åbner munden for at fortælle ham, at han er nødt til at forstå, hvordan det er at være mig. Og jeg har intet. Han har jo ret. Der var ikke noget at der var ikke nogen måde, jeg kunne blive mindre våd på. Der var ikke nogen måde, jeg kunne få det dårligere overhovedet. Så hvorfor ikke bare sidde? Så jeg sad. Jeg ville ikke kunne fortælle i dag, hvor lang tid. Det kunne være en time, eller det kunne være 2 minutter. Og han sad ved siden af. Og ingen af os sagde et ord. Og vi blev vådere og vådere, og jeg kunne mærke vandet smatte imellem mine tæer nede i skoene. Og på et eller andet tidspunkt, så rejser han sig langsomt og roligt, som om man har altid i verden. Kigger på mig og siger, my friend, I will go now. You sit. Og så går han. Og jeg blev siddende. Og det var som om det hele blev samlet den dag. Jeg gik hjem, og der var en anden ro. En ro, der ikke havde været før. Og ham fyren, ham så jeg aldrig nogensinde igen. Fra den ene dag til den anden, der var han væk.